Kan du fortælle, hvem I er? Ja, vi er andet kompagni, 4. deling Dansk Livregiment i Vordingborg. Hvad skal I nu? Vi skal på rekruttur. Hvad går det ud på? Altså, det går ud på, at vi skal ud og forsøge at overleve rundt omkring på Lolland og Falster i et par dage. Og du har hørt vejrmeldingerne? Jeg har hørt vejrmeldingerne, ja. Det er frarådet. Al unødvendig udkørsel omkring Vordingborg er frarådet. Og alle rekrutture er aflyst. Ikke noget aflyst, nej. Og Livgarden er kommet hjem med 42% forfrysninger. Altså 42% af alle dem, der var med til forfrysninger. Nej. Det afskrækker jeg ikke. Vi har mere hår på bryst, end de har. Jamen, det har det også. Det er typisk jyder. Ja, det er. Hvad har I med af udrustning til at klare forbasserne? Vores gode ven her. Og vores udrustning. Hvad er det? Det er en M75'er. Kanasnikov. Ja, desværre. Og så har vi Jensen med. Hvor meget oppakning skal I have med? Ja, fuld oppakning. Med sovepose og tandbørste. Ungen, det skal dog se, hvad der skal inden. Og så har vi alt vores tøj, som vi skal have med. Og vi har vores kogegræd. Og vores tjenesteuniform, som der hænger derinde. Og så, ja, det er faktisk det hele, vi skal have med. Tror I lærer noget af det? Ja, hvis vi ikke har det, så skal vi nok komme til det. Der findes ingen kamera. Det var jo nok lære, det er, at man kan klare mere, end man selv tror. For mange vedkommende. Hvor meget tror I, det har karakter af en gruppeøvelse? Altså, at det ikke er individet, det kommer ind på, men... Vi er blevet inddelt i rimelig små grupper på cirka 8-10 mand, og det gør jo, at det næsten ikke kan undgås at blive en slags gruppeøvelse, fordi man kan ikke... Altså, man kan jo ikke nøjes med bare at klare sig selv, når man er derude. Jamen, det bliver også meget bedre samarbejde ud af det. Ja. Det er da helt sikkert. Når det er. Og så er der også en ting, der er stor karakteristisk. Det er jo simpelthen, at de tager fra andre delinger og sætter sammen. Vi har forskellige delinger. Altså 2 delinger forskellige. Det er så meget rimeligt. Det er også noget af så stor. Man kan sige, hvis man kører en hel deling af gangen afsted, så er der cirka en 30 mand afsted. Det gør, at sådan et par stykker har rimelig nemt ved at snige, hvis de skulle være interesseret i det. Når vi er så små grupper, så kan man er der sådan en kraftig og indbyrdes justits, tror jeg. Så det kommer til at fungere? Ja. Held og lykke. Tak. Hvor er det ikke over derude på gamle derude? Okay, jeg har 5 minutter. Har I fået at vide, hvad I skal, når I skal herfra? Nu skal vi ud og skyde. Og kaste med håndgranater. Og så skal vi marchere hjem. 10 km med det, vi har på nu. Det er vores føderation. Hvad består det af? Det består af alt chokolade og mad i det hele taget, altså. Ikke nok. Det ved jeg ikke. Jeg Det skal holde i 24 timer. har helt døgn, ja. Den lille smule, jeg har fået her. Ja, det er ikke meget. Og det er koldt mad alt sammen. Ja, nej, noget af det kan vi varme, når vi kommer Det er til at varme op. i vores bivak igen. Ja. Så har vi fået lidt dåsemad, så det kan varme. Det vil sige, I skal sove. I ved allerede nu, I skal sove samme sted i nat, som I gjorde. Det Sidste aner vi ikke noget. Det ved vi ikke slet noget. ikke noget overhovedet. Vi har lavet bivakken stå fra i går. Men må det ikke, vi skal? Jo, jeg kan ikke fra, at vi skal sove det samme. Hvad går den her lille øvelse ud på? Det er en prøve for at se, om de er i stand til at kunne kontrollere deres udrustning, deres C-påklædning, så de er i stand til at kunne... de har en hel masse ting på sig, så de kan beskytte sig mod kemiske kampstoffer. Og så har de lært tidligere under de første 3 måneder, hvordan man skal beskytte sig mod dem. Og så se, hvordan de reagerer under pressede forhold. De har ikke fået lov til at... De har ikke været i seng endnu. Og så er ude på en opgavemarch, og så første post her, der sker det, at de skal kontrollere deres udrustning. Så hvis de er klar, så ved næste post, der sker det, at de får en alarm. Den var intakt. Så den var.
kontrolleret tæthedsprøve. Filtratoren, det var den også. Atopin-sprøjte. Ja. Og brystkassen. Ja. Det er også i orden, får jeg også point på. Ja, luk jakken igen. Nej, behold den på den. Behold den. Ind i Atopin før i cykelstrædet. Der er stadigvæk se varsel. Det er næsten en skærspud dubelklude. Hvor mange har de taget? Ja. Hvem har kontrolleret fælflasken for vand? Ingen. Ja, det er der i. Hvad sagde jeg i starten? Noget de mangler, kan de bare spørge, jeg kan skaffe alt. Ja. Men altså, halvt fuld, det er godt nok. Er det ikke godt nok? Jo. Hvad skal man gøre med fælflasken? Man skal kontrollere den for indhold af vand. Hvis der mangler noget, skal den fyldes op. Hætten. Det er ynkeligt at se, at under halvdelen af vand ikke er knappe hætten, fordi man har halserklæde på, men fryser. Det er under al kritik. Han har knappet jakken, men ikke knappet hætten. Han har knappet hætten. Har ikke knappet hætten. Har ikke knappet hætten. Har ikke knappet hætten. Her kommer soldaterne frem til næste post og får en C-varsel. Der har i løbet af dagen over vores naboenhed, der har været antikampstoffer, og derfor har vi fået ordre på at klargøre vores her, at der er C-varsel. Nu i midlertid så opdager vi, at folk de begynder at have trykken på brystet, åndedrætsbesvær, hovedpine, synsforstyrrelser, og lægen på munden begynder at løbe. Og så ser de der store skræk, at de kigger på deres sporepapir, og det ser sådan ud. Reagerer på det. Kom nu! Ja. Er I teknikere inde i det hele? Strømmen. Hvordan er det at gå med gasmaske? Skønt af helvede til. Det er varmt. Alt for varmt. Det er en frisk luft. Soldaterne har nu iført gasmasker overstået deres lange march, hvor sidste del var langs stranden i dyb sne. På mindst mulig tid skal hele gruppen med oppakning op over klinten. Og vi når på den side minedriven. Ja, det er det passer med, det er godt over. Så kommer du til arbejde.
Fat i hans remtøj. Kan du kæmpe? Kan du kæmpe? Ja, han burde gøre på. Fat i hans remtøj. Det skal trækkes. Ja, alle mænd over den røde hvidtævel. Hvad så? Hurtigt med handser hele lortet. Hvordan er humøret oven på dagen? Det er godt nok. Det er udmærket, synes jeg. Har I klaret de opgaver, der er blevet stillet? Ja, rigtig godt. Synes vi selv i hvert fald. Har det karakter af en overlevelsesøvelse? Ja, det har det. Altså, det er også meget med kammeratskab at gøre. I hvert fald. Altså få gruppen til at fungere? Ja. Det virker meget godt. Kunne I have klaret det alene? Ja. Du ser ud til at have det udmærket. Ja, jeg sidder og tripper for at holde benene i gang. Har I kunnet holde varmen? Nej, nogle gange var der for lang ventetid til prøverne, men... Overhovedet ikke. Tak skal du have. Ja. Kan du forklare, hvad der foregår her? Ja, det er 2 delprøver. Den første prøve er pagt og typebestemmelse af 10 kendte køretøjer, som folkene har lært. Noget, der hedder trin 1. Det er små modeller, der er stillet op, og hver mand har fået udleveret en kikkert. Og så har det regnet ud, således at afstanden svarer til, at hvis det var en rigtig kampvogn, de så var den cirka 1100 meter væk. De skal så finde ud af, hvad det er for en, og skrive navnet og hvor den kommer fra. Prøve nummer 2 er en Panzer Melling på et ukendt køretøj. Den er kun 500 meter væk, udregnet igen. Og der har de 5 minutter til at skrive ned de vigtigste kendetegn, der er ved det køretøj. Og der har de også lært, hvordan de skal gøre det. Bagefter regner jeg så resultaterne sammen og dividerer med antallet af mand i gruppen, og så får man mandpoint. Og så lægges der til for feltmæssig optræden, altså om de er ordentligt i skjul, når de kravler rundt langt hegnen så nede bagved. Det er det bedste. Ja, det bliver noget af det. Nå, hvorfor sidder I her alene tilbage? Lettere defekte. Lettere defekte, må jeg hellere sige. Hvordan? Ja, jeg er noget vejen med benene her. Hvad kan man sige? Lysken. Jeg har fået senehedes... Gennemsbetændelse. Ja, sådan noget stil. Så jeg kan ikke gå i støvler. Aha. Hvad laver de andre nu? Ja, de er ude at gå. Deres pragtfulde tur der. Og så sidder I bare og hygger jer? Ja. Hvad har I lavet i nat? Jeg prøvede på at sove, men det var ligesom det ikke lykkes. Det er svært at sove i 15 minusgrader. Var jeres bivakker gode? De holdt ikke varmen inde i hvert fald. Nej, det er noget, jeg ikke sige. Har de ikke været lavet ordentligt? Ja. Det har Professionelt arbejde. Rigtig håndværkarbejde. Ej, det var rimelig godt lavet, synes jeg. Ja, det vil jeg også holde på. Men det er bare simpelthen bare forholdene, der ikke er egnet til det. Så man kan ikke sove, når det er så koldt. Vi havde en, der lagde sig i sovepose, han faldt heller ikke i søvn. Jamen, I havde også sovepose med? Jo. Vi andre gad ikke tage den frem. Vi havde kun de der 1,5 time til at sove i. Før vi var færdige med at lave det hele. Hvor meget har I så fået sovet i nat? Hvor meget tid har I haft til at sove så? Jeg har haft en halv time. Ja, jeg tror, jeg har haft en time. Forskellige for folk selvfølgelig. Men man kan ikke falde i søvn. Der har været indlagt opgaver i nat så? Nej, ikke andet end vi skulle lave det her, og så skyttehuller. Jeg synes, starter vi kl. 12 med gang om aftenen. Ja. Så skal vi faktisk helt 6. Og hvad skal I nu? Vi skal gå 20 km, og så skal vi have nogle forskellige poster rundt omkring. Hvordan gik natten? Vi graver sådan set hele natten og arbejder. Var det hårdt? Jorden? Nej, det var det sådan set ikke, men det er begyndt at komme ler nu, jo længere ned du kommer. Fik I sovet noget? Nej, vi har ikke sovet endnu. Nej. Ikke ret meget. Men det var fordi I frøs? Eller fordi der var noget? Nej, der var noget at lave. Og så holdt du varmen, mens du gravede. Så. Har der været indlagt nogle poster eller opgaver i nat? Vi skulle gå vagt. Vi skulle have vagt. Hver 20 minutter. Hvad skiftede I? Ja, skiftede hver 20 minutter. Der var ikke nogen angreb? Nej. Tak. 20 mænd. Yes. Giv vagt.
Det, de har stående foran dem her, det er en stormspang, som benyttes til overgang over vandhindringer. Stormspangen, den består her af et fag plus et landfæste. Der kan naturligvis udbygges med lige så mange fag, som det er nødvendigt, afhængig af vandhindringens bredde. Stormspangen, den holdes oppe af nogle gummiballoner, som er i de 4 lærredssække, der er placeret under stormspangen. På hver lærredsæk kan vi se, at for enden er der et håndtag. Det håndtag bærer stormspangen i, når man går frem efter. Stormspangen den oprettes normalt i skjul og sløring, når det er muligt, og derefter bringes den løb ud til vandhindringen. Den bruges selvfølgelig, fordi alle skal kunne komme tørreskoet over. Yes, når vi nu om et øjeblik fatter stormspangen og skal øve at søsætte den overgang over vandløb og sikring af kammersugernes overgang. Så foregår det på den måde, at 4 mand de fatter i hver sit håndtag. Når vi kommer frem til vandkanten, så sætter de 2 første deres del af stormspangen ned i vandet, hvorefter de hurtigst muligt kommer ud til siderne og om og er klar til overgang over det fæste. Når sidste mand er nået frem og har sat sin del ned, så løber første mand frem og lægger landfæstet ud imod brinken, og overgangen sker så hurtigt som muligt. Man fløjer ud skiftevis til højre og venstre og sikrer kammersugernes overgang. Pas nu på ikke, at første mand smider sig, så snart han er kommet over, og spærrer for de øvrige, så de ligger og falder over hinanden. Yes. Spørgsmål? Ja! Løb! Osgaard, du skal ikke lige bare. Osgaard, du skal længst ud, og du skal længst ud, Daniel. Du må ikke falder. Og så! Du skal komme ud til siden, Jesper. Ja, så der! Hen ud, Vanken. Det slipper, og så hurtigt væk. Over! Hurtigt ud. Sekunder. Okay, de har ikke lært så meget endnu om formationer med videre, men det vil de komme til at lære en hel del mere om sidenhen. Så under hensyntagen til det, så det rimelig godt ud. Udmærket. Gruppeføren efter mig løb. De øvrige bærer stormspangen tilbage, og den lå før. Har det været sjovt indtil nu? Ja, altid også. Trækkerne. Har det noget at gøre med en overlevelsesøvelse? Ja, lidt. Synes du, det har været sjovt? Ja, det har været hyldende grinagtigt. Har I kunnet holde varmen? Ja, det gik lige. Det er blevet lidt varmere. Hvad mener jeg? Ja, vi sov en time, så det kunne være lige meget med varmen. Vi sad ved bål ude foran bivakkerne. Har du fået sovet? Ja, en halv times tid. 3 kvarter. Hvorfor ikke mere? Der er ikke tid til med. Koldt. Hvad har I lavet i nat? Gravet. Jeg har ikke gravet hele natten. Det er ikke meget altså klokken 4. Hvad har vi ellers lavet? Udover gravet. Og jeg har gravet, så... Der er ikke noget på programmet fra klokken 12 til klokken 6? Jo. Ja, der sandt jo været. Så skulle du holde vagt. Den første uge, da klokken den var cirka 1. Det er fordi, jeg har været for længe om det. Nej, vi måtte først gå i seng klokken... Vi skulle først. Ja, så fik en morgenbolledame. Vi morgen på sengen her. Hvad skal I til at lave nu? Vi skal aflæse en lastvogn med nogle jernbanesvælder, så læse dem på igen på tid. Det er sjovt. Ja, det er virkelig sjovt. Det er beskæftigelsesterapi for viderekommende.
Ligger den herovre? Ned med lortet. Drop. Hvor lige at sige til noget. Ja. Kom nu. Læg den ind, så. Hvor er I på vej henad? Vi er på vej ind til Målsen. Hvad sker der? Det er det, vi skal med en post inde i midten af byen. Hvad har I lavet indtil nu i dag? Ja, det er godt at sige. Vi har lavet så meget. Det er stormbro. Hvordan kan det stormbro? Jo, en bro, man kunne sætte over vandløb, som godt nok var frosset. Ja. Spændte vi over den. Vi væltede ned på den anden side. Ja, jeg løb 50 meter med den. Vi væltede ned på den anden side. Der var noget med en post, der manglede. Ja, jeg ved ikke, hvad de har lavet. Det har været for sjov, at vi skulle gå lidt længere. Så har vi været nede og slæve en masse træstammer, men det har I jo set. Ja. Hvorfor er I så på tilbage? Hvad har vi? Vi har syge. Vi har en, der er En mand er indlagt. Og så har vi en, der er deserteret, som lige var kommet. Og så har vi en, som lige er røget ind med dårlig ryg lige her for et kvarter siden. Og så er der en mand i BSO på Ejskabsområdet. Hvor mange startede I? Vi skulle have været 8. Men vi kom kun 6 afsted. Tak. Det er i orden. God tur. Det var tak, skal I have. Nu får soldaterne lejlighed til at sidde lidt ned, mens de løser en skriftlig opgave, der går ud på kending af et panserkøretøj. Hvordan er det gået her i nat? Ja, det er gået. Vi har ikke sovet. Hvorfor har I ikke sovet? Nej, vi har gået det meste af tiden. Gået? Ja. De andre har der sovet? Jamen, vi har været de sidste på posterne, så vi har skulle stå og vente en times tid eller 2 ved nogle af dem. Har I frosset? Nej, det er ikke sidste dag. Kun når vi står stille. Hvordan går det på kampmoralen? Ja, det er langt nede i øjeblikket. Det er bare derudad. Der er ikke andet at gøre. Hvordan går det med sammenholdet? Vi er en af de største grupper, der er tilbage. Ja. De andre, de er meget mindre. Det er fordi, vi er på 6. del. Hvad siger du? Det er fordi, vi er på 6. del. Vi holder sammen. Ja. Tak skal I have. Hvad er der med dine fødder? Det er ikke rigtig sjovt. Måske en gren, der har sat sig fast. Det lyder usandsynligt. Nej, det gør det sgu ikke. Jeg har lige taget tørsokker på her i aftes. Det er ikke vabler? Nej, ikke endnu. Det kommer nok. Har det været hårdt at gå? Ja, i går. Ja? Ja. Der var vi rimelig presset. Alle. Nu har jeg skiftet sokker. Tak skal du have. Der er ingen årsag.
Hvordan har I det? Helt fint. Det er sidste af jeres opgave, Mars. Har det været rimelig sjovt? Nej, det er sgu ikke sjovt. Har det været hårdt? Kan I ikke investere i en rullestol som mig lige nu? Hvad tror I skal, når I skal hjem til kasernen nu? Forhåbentlig sove. Sove, have lidt mad og spise. Får man noget ekstra? I regner ikke med, at der er flere små sjovt Det har vi ventet i hvert fald, fordi vi har hørt en fugl synge om, at de... Er det ikke noget, der kræver fysisk aktivitet, så tror jeg, så... Det nægter de fleste. Så er det nok lige før det. I er en ret stor gruppe, der er ikke nogen, der er faldet fra? Jo. I to grupper her? Ja. Der er faldet 5 fra. Hvorfor er de faldet fra? Ja, det er sådan... Ikke mere. Ømme ben og sådan noget. Ja, de var rimelig... Det var ret hurtigt, synes jeg. Det var meget tidligt. Der er ikke nogen, der har fået forfrysninger? Nej, ikke... Vores gruppe i går aften. Jeg fik forfrysninger i venstre. Men ikke i stor grad, tror jeg. Det er ikke noget problem. Nej. Det er sjovt at skulle gøre. Hvad savner I allermest? Sove. Sove, en sodavand eller et eller andet lækkert. Spise chokolade. Dansk tuber. Tuber? Ja, en tuber-reklame. Så er vi gik der for en morgen. Er det her Mars på tid? Ja, det er afsted med. Så det er sådan. Så er vi alle sammen friske igen. Her kommer soldaterne trætte, udslidte og kolde hjem til kasernen i forventning om, at nu er øvelsen overstået. Kan I gå på Kuglesbjerg nu? Det kan I ikke. I kan ikke gå helt længere. Godt, så sidder I op i lastbilen der, og jeg 6 foran, så kører vi derud. Jeres F1 og F2 ligger derude. Spørgsmål til det? Ryk ud. Hvad foregår der her? Vi er nu kommet hjem fra din Mars, og nu fortsætter vi over til den næste opgave. Ej, nydeligt. Og hvad foregår der derefter? Efter den opgave, det er, at de skal lige ud og foretage en skydning, som de lavede i tirsdags. De skal ud og skyde lidt. Og så bagefter så bliver